Julefortællinger med onkel morfar, del 2. Den lille grimme Alling skulle ned i det store træ og købe kul. Kullet var noget, som heksen skulle bruge til at lave en stor portion grød. Grøden skulle den lille grimme Alling bruge til, så den kunne blive smuk. Og så kom der mange mennesker fra byen, som gerne ville være med til,